her der er nogle faste gutter her. Vi skal spille geometri dash. Og der kommer til at være tre skærme. Og I skal prøve at gætte, hvad for en skærm der er hvems. Så skærm 1, det kunne være, at det var Tobi, og 2, Tristan, og 3, mig. Og så nu prøver vi lige at sætte det i gang, og så prøver vi at se det andet. Du går lige under geometri for. Og I skal gætte. Tusind tak, fordi I kigger med. Det er så sjovt at lave de her videoer. Husk at like videoerne, så kan vi lave mange flere af de her episoder. I må også endelig meget gerne smide en kommentar eller noget, hvis der er noget, I synes, I kan gøre bedre, så vores videoer kan blive endnu bedre. God dag til jer. Hej.